Om sommeren smeltede sne og is på overfladen af gletsjeren. Smeltevandet løb igennem sprækker i isen og ned til bunden, hvor det strømmede i en tunnel og ud mod isens rand. Sidst på sommeren, når der var mindre smeltevand, faldt hastigheden på vandet. Derfor mistede det evnen til at transportere det sand og grus, som gletsjeren havde bragt med sig. I stedet blev det aflejret på tunnelens bund, som af tiden blev fyldt med sand og grus. Da gletsjeren smeltede væk, lå der en lang, ujævn, slangeagtig bakke tilbage. En tunnelås var dannet.